Jamen, ser jeg. Jeg laver selvmord. Han er blevet imod. Lad være. Der kommer ikke nogen biler. Lasse! Kom an. Jakob! Jakob! Jakob skriver. Der er heroppe. Okay, nu er vi lidt for tæt på det. Okay, nu stopper. Jeg mener det. Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Der er fødderne! Stop det. Stop det! Stop det! Stop det! Jeg har heller ikke læst Stop det! Stop det! Stop det! Stop det! Jeg mener det. Arm. Der er smil. AKT, stop. Jeg mener det, stop. Jeg mener... Stop det! Jeg vil ikke have det! Lad være! Stop nu! Okay. Det er godt nu! Hvad sker der?